Undskyld, men jeg forstår dem ikke. Undskyld, men jeg forstår dem ikke. Hvordan går det? Hvordan går det? Jeg har det godt. Jeg har det godt. Jeg har det dårligt. Jeg har det dårligt. Goddag, jeg hedder Susanne. Goddag, jeg hedder Susanne. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Tyskland. Jeg kommer fra Tyskland. Taler de tysk? Taler de tysk? Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Hvor er der et supermarked? Hvor er der et supermarked? Jeg vil gerne have 8 rundstykker. Jeg vil gerne have 8 rundstykker. Jeg vil gerne bestille en øl. Jeg vil gerne bestille en øl. Jeg vil gerne bestille 2 øl. Jeg vil gerne bestille 2 øl. Hvad koster det? Hvad koster det? Jeg vil gerne betale. Jeg vil gerne betale. Hvordan kommer jeg til stranden? Hvordan kommer jeg til stranden? Undskyld, jeg taler ikke dansk. Undskyld, jeg taler ikke dansk.